Hej alle sammen, damen her, og glædelig jul. Eller, det er så ikke jul, når jeg optager det her, men alligevel, jeg håber i hvert fald, at I har fået nogle gode gaver. Det ved jeg har i hvert fald, og en af de ting, jeg har fået, det er i hvert fald en PlayStation 3. Og til det har jeg så købt Skyrim og Dead Rising 2 til min bror, fordi jeg kommer ikke til at spille det, da jeg ikke har nogen tv. Så jeg håber i hvert fald, at jeg kan... Nu bliver min bror i hvert fald meget glad for de her to spil. Og en anden ting, som jeg virkelig var glad for, at mine forældre har købt til min bror, det er det her Legend of Zelda Skyrim med Special Ocarus, der sidder en med, fordi at det er jo 25 år siden, at Zelda blev lavet. Og en af de ting, der virkelig er fedt ved det her, det er, at den har den her CD, Ocarus, der sidder en. Og det er jo så en CD, som indeholder de forskellige sange fra Skyrim, eller undskyld ikke Skyrim, fra Skyward Sword, den her... med sangene derfra. Så jeg er meget glad for, at de købte den her. Og en anden ting, det var også, at nu har jeg tænkt på, at nu har jeg havde købt det her, så tænkte jeg, hvorfor ikke købe en 3DS til mig selv, fordi nu har jeg jo ikke nogen tv, så jeg tænkte på, hvorfor ikke købe den her. Som I kan se, det er en Cosmic Black version, og det er, jeg har jo det hele, og jeg vil helst ikke tænde den, fordi at, ja, I kan se alle de andre videoer på det, hvordan det ser ud indeni. Men jeg har købt noget spil til den, fordi jeg har jo allerede DS-spillene, altså Pokémon og sådan noget, det havde jeg allerede i forvejen. Og der var faktisk også en gratis Legend of Zelda Four Swords, som man kunne få gratis via e-shoppen i 3DS'eren. Og det fede ved 3DS'eren, det er også, at den kan gå på internettet jo. Så det er også fedt nok. Og jeg er meget tilfreds. Jeg er meget glad for, at jeg har fået de her spil. Og igen, jeg beklager, at jeg ikke har lavet nogen video her på den seneste. Men jeg har haft lidt travlt med hensyn til min, til min projekt og rapport og eksamen og sådan noget. Det skulle jeg lige læse op på. Og det har jeg selvfølgelig også gjort, men selvfølgelig har jeg ikke lært noget som helst af det her. Så jeg skal læse lidt mere op på det, så jeg håber, at jeg kan huske alle de her ting. Men udover det, så var det, at jeg så den her jo, og det var jo en del billig på, eller i Netto, jeg tror det var 1150 kroner eller sådan noget, hvor det i forhold til var, hvor det normalprisen er omkring de 1300 eller 400 stykker. Så jeg synes faktisk, det vil være et meget godt køb at have. Så jeg ved ikke, jeg mangler nogle spil til den, og jeg tænker på, har I nogle eksempler, eller ikke eksempler, har I nogle forslag til, hvilke spil jeg skal købe til den her? En af de ting, jeg har tænkt på, det er helt klart Super Mario 4, eller undskyld, Super Mario 3D-versionen, og den næste, det er Mario Kart, men det ved jeg ikke, jeg tror ikke, jeg bliver helt glad for, men jeg tror, jeg skal have en eller anden form for Pokémon-spil, måske Black and White, eller jeg ved ikke, en af de ting måske. Men I kan komme med nogle forslag til, hvilke ting, jeg skal købe til den her 3DS'er, og ja, og så er jeg glad i hvert fald, og det er også en anden ting, jeg har købt. Men det kommer jeg lige lidt på en senere. 2 sekunder. Igen. Som I kan se, det næste, jeg har købt, det er en Humble Bundle 4, som er en slags pakke, som hvor du kan få alle de her ting, hvis du betaler for cirka 30 kroner lige nu. Og den her, den kan jo så blive, den kan stige eller falde jo, afhængig af, hvad folk betaler. Og som I kan se her, så er det en pakke, som består af alle de her spil. Bare alle de her spil. I gider ikke lige at fortælle dem alle sammen. Men I kan se, at der også fra en anden Humble Bundle 3 her, som indeholdte de her før. Og man kan så give alle de her penge, man giver, eller alle de her penge, man giver til nogle andre charities, altså især de her to nu. Og der er også en soundtrack med, hvis man køber for cirka de 30 kroner der. Men i virkeligheden, så kan man faktisk betale alt det, man vil, eller det, man vil faktisk. Bare det er under en penny. Eller bare det er en penny. Altså 0,01 dollar. Og ja, altså 0,10 dollar, det er mindre end det er cirka 25 øre. Det ved jeg ikke engang, hvor meget det er, men det er mega billigt. Men jeg tænker også, cirka 30 kroner for alle de her spil. Og plus soundtrack. Altså, det ville jeg så hellere have haft. Og især den her Cave Story. Fordi Cave Story, det er en af de bedste spil, jeg nogensinde har spillet i mit liv. Og igen, det er lidt ligesom, det er ikke ligesom Sly eller sådan noget der, det er til PC'en lige nu. Og man kan også få den til 3DS'eren eller sådan noget der, men til computeren, PC'en, så er det her meget, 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 meget bedre. Og Super Meat Boy selvfølgelig jo. Men igen, jeg vil anbefale, at I tjekker den her Humble Bundle ud her hjemmesiden. Og
Jeg synes, vi burde tjekke den ud, lige så snart den kommer. Nu kan man se, at der er gået, der er 11 timer tilbage. Men og hvis man betaler den her for me, hvis man betaler de cirka 30 kroner her, og det skal jo regne med, at de stiger og falder afhængig af, hvornår, hvad folk betaler. Så lige så snart det starter, altså Humble Bundle, lige så snart den starter, så plejer det at være på omkring de 4 dollars eller sådan noget. Og det er jo, det er jo billigere. Så jeg synes, I burde tjekke den ud. Og når I betaler omkring den der average, gennemsnitlig der er, så kan man få en Steam key til den, så man kan lægge den ud på sin Steam, alle de her ting. Og man kan se her, at dem, der har haft Linux, de har betalt mere end dem, der har haft Windows. Selvom dem, der har haft Windows, har, er dem, der har downloadet mest. Det er faktisk godt klaret, det her. Thumbs up for det. Og man kan se her, at den top contributors, altså dem, som har betalt allermest, det er Notch her. Den er Notch, ham som har lavet Minecraft. Han har betalt så meget der. Okay, altså selvfølgelig, det er jo ikke en overraskelse, når man tænker på, at han har lavet Minecraft, og han har fået ekstremt mange penge på det her, men alligevel, det er fandme godt klaret. Og man kan se, hvor meget man vil betale jo for det her, og man kan jo selv bestemme, hvordan pengene skal gå til, sådan fordelingsmæssigt. Og man kan betale via PayPal og alle de her ting. Jeg vil selv betale via PayPal, så jeg synes, at det er en rigtig god idé at overveje i hvert fald at købe det her. Ja. Yeah. Udover det, så har jeg fået en ny hjemmeside også, som hedder internet-guiden.dk nu. Og der var nogle gutter fra BlogHQ, som havde tilbudt mig det her, og så tænkte jeg, hvorfor ikke? Ja, så jeg er meget tilfreds og glad for det her. Så igen, jeg synes, I burde lige tjekke min nye hjemmeside. Nu er det en hjemmeside faktisk, eller en blog. Men jeg vil kalde det for en hjemmeside det her nu, fordi det er en officiel hjemmeside fra min side af. Og jeg håber, at I er tilfredse med de videoer, jeg har lavet indtil videre. Og en anden ting, det er også, at jeg ikke har haft særlig meget tid til at lave videoer, og det beklager jeg rigtig meget. Og jeg håber så meget, at jeg kan blive færdig med Sly Cooper på et eller andet tidspunkt. Men igen, det er mit første Let's Play, så jeg har haft lidt problemer med lyden og sådan noget der med at optage. Og apropos at optage fra, fra spillet og sådan noget der, så har jeg jo fået en PlayStation 3, som jeg sagde før. Så nu har jeg både en PlayStation 3 og en Wii. Så tænkte jeg, hvorfor ikke lave en video på dem, hvor jeg viser, hvordan man kan optage fra de skærme der, og så ind til sin computer. Det er den samme metode, men jeg vil gerne lige lave en lidt mere fin version af det, hvis man kan kalde det på den måde, så det ikke bliver ligesom amatøragtigt. Hvor jeg viser også alle de her kabler, man skal bruge, eller sådan noget der. Så ja, jeg håber, at vi tjekker min hjemmeside ud, og jeg håber, at vi tjekker videre på mine videoer. Og jeg beklager, at jeg ikke har lavet så mange videoer indtil videre, men jeg håber, at vi stadig vil blive ved med at se mine videoer. I forhold til alle de andre, som har allerede over 1000 subscribers eller sådan noget, selvom jeg ikke har så meget. Men igen, rigtig mange tak, fordi I har set mine videoer indtil videre. Og jeg håber, I får en rigtig godt nytår, og jeg håber, I får en rigtig god jul. Og jeg skal nok prøve at lave nogle videoer, så meget jeg kan i hvert fald. Fordi jeg har så mange idéer lige nu til at lave nogle videoer. Og som jeg sagde før, så har jeg jo lavet en let's play på, Sly Cooper jo. Så tænkte jeg, hvorfor ikke lave en let's play på Pokémon også? Fordi nu har jeg også købt en 3DS, men det ved jeg så ikke. Jeg tror, det skal være en gammel Pokémon-spil, jeg skal lave en let's play på. Men en anden ting, jeg også skal lave en let's play på, det er helt klart Cave Story. Nu har jeg plussen, så den her, det er jo gratis at download. Bare den hedder bare Cave Story lige nu. Men Cave Story Plus, det er jo bare en videreudvikling, som jeg sagde før. Men Cave Story, den kan man så gratis og lovligt download. Det er så på japansk, men der så findes så en engelsk version. Og den er også gratis og lovligt at download. Så jeg synes, I burde søge efter Cave Story og prøve at spille den, fordi det her, det er en af de spil, man aldrig vil glemme, fordi at den her spil, det kommer til at tage en del tid at gennemføre, og der findes også nogle forskellige mods, man kan installere på den. Det er så lidt mere avanceret, men alligevel, det findes, og jeg synes, at I burde prøve at tjekke den ud. Det burde I virkelig. Men udover alle de her ting, så vil jeg sige rigtig mange tak igen, for at I har set mine videoer indtil videre, og jeg håber, at I får et godt nytår, selvom jeg har sagt det før, men jeg vil bare lige gerne sige rigtig mange tak, fordi I har set mine videoer osv. Og så, ja, bare roligt, jeg skal langt lave nogle videoer. Jeg har nogle forskellige idéer til, hvad for nogle videoer jeg skal lave, og jeg håber, I vil subscribe til mig, fordi på den måde, så behøver jeg ikke at lave en anden form for blog eller noget som helst, så jeg viser, at jeg har lavet en ny video. Og
Og så husk at tjekke alle de her forskellige ting ud, jeg har. Altså min Facebook-gruppe, Twitter, YouTube, Newgrounds, Formspring og RSS-feature og sådan noget der. Så jeg håber, at vi tjekker den ud. Og nu skal jeg ikke snakke for meget, så igen, tak fordi I har set min video. Så vi ses det næste gang. Peace!